60, Josefine Foss Madsen og Rosalina. Med på banen har vi 69, Signe Mathilde Pedersen og 70, Benedikte H. Glæsen. På opvarmningen er det nummer 71, Katja Christensen, der skal holde sig klar. Sara B. Wilton og Søndervangs Anaconda slutter anden fase med 4 fejl. Tiden hedder 43,66. Undskyld, 43,33. Og det ligger ekipagen ind på en foreløbig 11. plads. Ja. Der er givet start.